Hej og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. I dag sidder jeg med Oliver. Hej. Og David. Hej. Og vi skal lave en Hvem kender mig bedst? Fordi nu har jeg boet sammen med de to i 2-3 måneder eller sådan noget der. Så nu tænker jeg, at vi skal lige vide lidt. Vi skal lige se, hvor godt de kender mig. Så jeg har fundet et par spørgsmål her på min telefon. 10 spørgsmål. Så de får 5 hver, og så skal jeg jo se om, eller vurdere hvem der svarer først og sådan. Okay, første spørgsmål. Hvilket år er jeg født i? 2001. Ja. Nej. Jo. 2001, det var rigtigt. Nej, rigtigt, ja. Og hvor mange subs har jeg på YouTube? Altså, I behøver ikke at svare helt. Okay. 123. Bare omkring, ikke under 100 i hvert fald. 125. Nah, jo. Nå, hvad sagde du? 123. David, han vandt den. Og så, ting jeg får bræk for, nemlig sagde. Svært. Nævn 4 ting. Tun. Hov, I skal lige, ja. Fisk. I skal først lige, hvor er det sige, en lyd før jeg svarer sådan. No. Ting jeg får bræk for, nemlig sagde. Bip. Salat. Tomat. Ja, tomat den. No. Fisk. Nej. Du kan ikke fisk. Jamen, jeg får ikke bræk fornemmelse. Nå, bræk fornemmelse. Du bare tænker sådan, som du ikke kan lide. Nej, nej. Nå. Ja. Der var ikke nogen, der fik rigtigt. Nej. Men jeg har lige en liste her, som I kan vide det. Tomater, vindruer, eller... Ja. Tomater og vindruer får ikke kvalm bræk fornemmelse, men derfor jeg tøj øjnene og sådan noget andet. Okay. Gads have tomat. Ja, men I skulle have dem alle sammen rigtigt. Risalamande. Det får jeg kvalm af. Sådan, eller det får jeg bræk, sådan brækfornemmelse af, sådan, hvor jeg får lyst til at brække mig og sådan noget. Og så æg, det får jeg også nogle gange brækfornemmelse af. Så det er sådan set de to ting, jeg får brækfornemmelse af. Okay. Det er jo også der, når du ikke spiser det, så kan vi ikke vide det. Okay, så næste ting. Ja. Har jeg nogen søskende? Bip! Dem. 2. Nej. Hvad tror du? Du har en... Nej, Bip, du har en bror. En lillebror. Ja. Jo. Jeg har... det er både søskende, rigtige søskende, og så bonussøskende. Jeg har en lillebror, altså min rigtige lillebror, så har jeg min bonus lillebror, min bonus søster og en til bonus søster, så det har været 3 og så 4 med min rigtige bror. Så den ved jeg ikke, tror jeg ikke rigtig fik den rigtige. Nå, men næste. Hvad skal jeg se om fredagen? Bip. Dig. Disney show. Jep. Kan du også huske, hvad tid det kommer? Kring 7. Jep. Jeg var ved at sige... 1 point til ham. Jeg var lige ved at sige... Ej, det er kun gamle mennesker, der ser sådan noget. Okay, så. Min yndlingsmusiker. Bip. Bip. Nå. Jeg ved, hvem det er. Det er... Jeg kunne ikke, hvad han hedder. Hvad så, hvis jeg siger hans... Og I skal også nævne efternavn og sådan. Hvad så, hvis jeg siger, han starter med M? Jeg kan ikke huske det. Bip! Michael Bad? Yep. Yes. 1 point til David. Yay! Og så næste. Min livret. Bip! Burger. Au. Den vil jeg gerne. Hvad for en burger? Eller hvordan skal den laves, hedder du? En cheeseburger.
pizza. David, han var tættest på, så han får pointet, men det er faktisk grillbøger, jeg har min livret. Det får jeg hver anden fredag, når jeg er hjemme, så... Nå. Den fik David. Du vil også gerne altid have pizza. Ja, ja. Når jeg ikke kan få bøger, så er det altid pizza, det er rigtigt. Ja. Altså næste ting. Min yndlings-youtuber. Rasmus Brohave. Hvad? Rasmus Brohave. Yep. Rasmus. Et point til dig. Og så, hvad skole gik jeg på, altså inden jeg kom op på din fredag? Det er Frederikshavn, så meget kan jeg sige. Det var svært. Nå, hvis I ikke kan svare på den, kan I ikke det? Nej. Nå, sådan, den tror jeg godt, du kan måske. Hvad skole gik jeg på, før jeg kom til Frederikshavn skole? Åh, bip. Ja. Hvis den er fint date. Yep. Og så næste. Ja. Det er faktisk den sidste ting. Min yndlingsfarve. Bip. Rød. Pis. Ja. Pis. Rød. Jeg så ikke lige... Jeg har ikke lige talt op på, hvem der har vundet, men det var da sjovt. Men jeg tror... Ej, jeg ved det ikke, men jeg har faktisk en lille overraskelse til jer. Er det? Det er ikke chilier. Nej. Værsgo. En karamelle. Tak. Tom, gode karameller. Nej, Big Ben. Fedest. Hvis jeg overhovedet kan få den op. Nu skal vi til at se ud. Hvad fanden? Fedest. Karamel? Nej. Lakris? Nå, men tak fordi, at I så med i den her video her. Så I kender mig sådan nogenlunde okay. Ja. Men hvis du godt kunne lide at se med i den her video her, så må du gerne smide et like og abonnere til min YouTube-kanal. Og jeg smider nok også et link til de her to ned i beskrivelsen. Og så ellers bare have det dejligt og sådan noget. Så ses vi i min næste video. Men indtil da, så hej hej! Hej hej!